jeg kaster mig bare ud i at sige, nu går vi 4 niveauer op i forhold til det her med, om heste kan tale. Og når det er så sagt, så vil jeg sige, at heste kan jo ikke tale. Det er jo ikke sådan, at heste siger, hej Ditte, jeg hedder Repasso, hvad hedder du? Det fungerer jo ikke. Det er sådan en stor ting at sige, men hvad er meningen egentlig med livet? Altså, hvad fanden er meningen med, at vi er her? Det er sådan et kæmpe spørgsmål, og det er noget, der fylder meget for mig. Og hvad er meningen med, at de er her? Hvad er meningen med, at vi rider rundt på dem? Den højere mening for mig, jeg sidder ikke med en endegyldig sandhed. Jeg kan jo kun dele alle de erfaringer, jeg har gjort mig i de her 14 år. Det er, at jeg er for at være næstekærlig. Jeg ved, den dag jeg ligger mig og ligger på mit dødsleje, og skal sige farvel. Forhåbentlig er der nogen, der holder mig i hånden den dag, jeg skal herfra til den anden, over på den anden side. Så er det ikke, hvor mange penge tjente jeg, eller hvad for nogle biler kørte jeg i, eller hvad for nogle ligegyldige latterlige tasker gik jeg rundt med på skulderen. Det, der giver mening for mig, det er, hvilke relationer har jeg skabt, hvem elskede jeg allermest, hvem elskede mig, om det er 4 ben eller 2 ben. Det er egentlig underforstået, eller hvad hedder det, ligegyldigt, ikke? Og så vil det være oplevelserne, og i relationerne og oplevelserne vil jo ligge det, der hedder, hvad lærte jeg? Hvad lærte jeg af at være Ditte? Hvad gav jeg mine medmennesker, og hvad gav de mig? Og det indikerer for mig, at livet er en skole, så vi går på i livets skole, kan man sige. For det første, sådan helt lavpraktisk, så kalder jeg dem egentlig for engle på 4 ben, når jeg taler om det mere spirituelle, fordi at de passer på os. Nu har jeg faktisk erfaret, ligesom vi mennesker, nu bliver det sådan lidt klaverjant, så jeg skal sige til, hvis jeg taber jer, vi har åndelige vejledere og engle, der passer på os, ikke? I med. Det har hesten ikke. Der er engle, men de er ikke åndelige vejledere. Og da jeg opdagede det, der blev jeg simpelthen så rørt, så begyndte at tude, hvor jeg tænkte, hvis ikke de har åndelige vejledere, hvem fanden skal så passe på dem, andre end os? Så vi har bare at hjælpe dem så godt på vej som muligt. Og det de gør for os, det er, at de hjælper os til at være i nuet. De hjælper os til at føle frihed. Det hører jeg i hvert fald igen og igen, at man, her kan jeg trække vejret. Her kan jeg føle mig fri i et fuld galop ud over en stupmark. Og de hjælper os til at mærke. Altså egentlig 3 ting, vi er født til at kunne. Så jeg tænker, at vi er fuldstændig væk fra vinduet, men vi har brug for hestene til at hjælpe os med at komme tilbage til naturen, eller komme tilbage til den inderste kerne, vi kommer fra. Optaget de er af deres flok, og nu taler om deres menneskeflok. Og selvom I bare er 2, så er I altså blevet en flok. Og så er spørgsmålet så, hvor rangerer man i hierarkiet? For der er jo også et hierarki. Det vil sige, lægger den sig over dig, ved siden af dig, eller under dig. Og sådan afhængig af, hvilken type hest man har, det kommer også ind på, så kan det være vældig kreativt, og det kan være vældig konfliktfyldt, og det kan være vældig videnskabeligt og kærligt. Når vi så kommer ind på det med egoet, så har vi så pisse travlt med hernede på jorden at være fordømmende. Og især hestefolk. Er I ikke enige? Og sunshine bliver travlt med en anden mand. Med, hold kæft, hun ligner en, der ikke kan ride. Hvad fanden laver hun med at tæske rundt på den der? Eller sæt dig nu ordentligt op og tænker, hvad blander jeg for? Fordi sagen er, at hesten har valgt at lære rytteren noget. Rytteren har valgt sin egen karma. Så hvad fanden skal I blande jer for? Hvad blander vi os for? Fordi hvis vi går ind og ødelægger noget, det eneste vi får ud af det er, at rytteren føler sig mere forkert. Er det ikke rigtigt? Eller bliver ked af det? Vi hjælper i hvert fald ikke til, at det skal blive bedre, for det skal hesten nok sørge for. Eller så de tæsk, hun får i livet, skal nok sørge for, at hun lærer det. Så alt er godt. Altså giv det til Gud eller universet. Det vi jagter hele livet, mener jeg, det er at blive spejlet. Vi jagter sådan, når vi går ind til i skoler, uddannelser, jobs, fester, dem vi søger, at dem vi er nødt til fælles med. Er det ikke rigtigt? Fordi her føler jeg mig tryg, her føles det rart at være, og det er jo fordi, der sker en spejling i og med, at vi har noget til fælles. Men hvad sker der så, når vi sammen med nogen, vi ikke har noget til fælles med, så bliver vi fordømmende. Nej, det siger jeg ikke. Jeg plejer at sige, hvor doven er du? Fordi hvis du er doven, så kan vi godt finde en anden hest til dig. Så hvis du ikke er struktureret, så skal du nok ikke have nogen i den her kategori. Hvad der sker, når det er, vi skal sige farvel til vores bedste venner. Og det, jeg har oplevet igen og igen, når jeg er så heldig både at blive ringet op og være med i dagene for inden, at de bliver aflivet, eller på dagen, de bliver aflivet inden dyrlægen kom, og også været heldig beæret over at være med under selve aflivningerne. Og så håber jeg fortolker en rigtigt, fordi det er jo en fortolkning af billeder og følelser og tanker, og så hvis jeg fortolker en forkert, så må I selvfølgelig sige til, ikke? Jeg skal prøve at gøre det så godt, jeg nu kan.
Altså hun troner sådan rigtig fint, og hun står her, altså foran jer to, ikke? Og hun er her altså fysisk, sjæleligt til stede, og hun er sådan meget tronende, og når jeg så mærker den tronende energi, så ved jeg også, hun er, fordi hun står her, en dronning, ikke? Når jeg ikke siger noget, så er det fordi, jeg sender en tanke afsted, og så venter på, at hun sender retur, ikke? Bare så I ikke tænker, hello, er du faldet i søvn, eller at hun både var meget hjertevarm. Nej, jeg bliver nødt til at sige fordi hun er det stadigvæk. Altså hun er meget hjertevarm og meget rummelig, som en rigtig dronning jo er, og så hun har sindssygt meget humor. Og hun satte egentlig en ære i at tage lidt pis på jer, og også få jer til at grine. Altså det er jo ligesom, at hun satte en ære i det. Det blev hun med at sige det der med, at jeg sætter en ære i det. Og så så vil hun også have jer for at vide hendes sensitivitet. Altså hun også havde punkter, hvor hun var sensibel. Altså lige nu står hun og ligner noget headshaking. Og jeg ved ikke, om det er, fordi hun var headshaker, eller om det er, fordi hun vil have, at jeg skal se, at det kommer til udtryk, at hun kunne gøre sådan. Det gjorde hun altid. Men hun var ikke headshaker? Nej, det var hun ikke. Okay, man kunne bare have tolket hende som headshaker, men det er bare... I boksen for eksempel. Ja, der stod hun nogle gange med de der, lad os kalde det tics. Ja, og det er det, hun vil have, at jeg skal se på hende. Og når hun viser mig det, så er det et led af